Fordi jeg gik som sagt først i det, da jeg var 56, da jeg blev pensioneret fra forsvaret. Garnnøglen op. Sådan. Så får man garnnøglen med et hul i. Så havde pigerne, de havde sådan lidt hultrådshøj. Så satte man garnnøglen på. Så kunne man trække tråden ud fra hullet. Og så kunne man strikke, mens man gik. Ud i marken, eller til kirken, eller til købmanden, eller skulle besøge naboen. Uden at løbe med tiden. Ja. Hvis man ser de der billeder fra hosebinderen, Sten Blikkers romaner, der går hosebinderne, de går med garnnøglen her. Og strikker, mens de går. Det laver man på sådan en vindepind. Ja. Og så i år, hvor der er det fra en Det bageri, vi står i her, det er et bageri, som har fungeret igennem mange år op i Ravnkilde, op ved Hobro. Det er fra ovens, den er fra 1930. Bageriet, det er ældre, men den blev pillet ned. Den blev overgivet til Hjerl Hede. Den blev pillet ned, og det tog 7 år med at få den pillet ned og få den sat op. Der er lige så mange mursten i den ovn her, som der er i almindelig parcelhus. Og den ovn her, det er jo en gammel rugbrødsovn. Vi kan have 112 rugbrød af 2 kilo. Det kan være inde på en gang. Og det hedder, den hedder en rørovn til forveksling med en ganske almindelig, dem vi kaldte for Hansen-ovn, der er direkte fyre. Der ligger rør herinde,
nedenunder, og der ligger rør ovenover, som blev fyret bagfra. Og i de rør, der er vand. Det er dem, der går ind og varmer op. Og derfor så skal de være certifikatsvæse, sådan at de kan holde. Der har så aldrig været nogen problemer med dem endnu, heldigvis. Hvis vi så går lidt videre herover, her har vi en stor eltekamp, som kan have de rugbrød, som er nødvendige hver dag. Og dengang, der var det jo med remtræk, det kan vi jo starte lige om lidt. Så kører vi. Hvis vi nu laver rugbrøden her i, så kom de op i maskinen derover, og så kom de ud i en pølse, hvor man så havde et apparat, sådan at man kunne veje dem af på 2 kilo stykke, som det var almindeligt dengang. Dengang der lavede man også rugbrød, der hed 4 kilos rugbrød, men det var mest ude på landet, det blev lagt. Men i og med, at det her det er et landbageri, så er det jo temmelig, det er temmelig nøjagtigt, som det er. Den gamle røremaskine, den er også derfra. Vi har et billede over på endevægen derovre. Det er fra det gamle Ravnkildebageri, det er fra butikken. Og den lille bitte knægt, der står i billedet, han er født i bageriet, og ham har vi stadigvæk som arbejdskraft her i bageriet et par gange om året. Han er 81 år i dag. Det, der er kendetegnende ved bageriet, det er jo den store rugbrødsproduktion, som har været dengang, det var nødvendigt. I dag, der laver vi jo mange forskellige ting i bageriet. Vi er så også så heldige og så privilegerede, at vi har levnedsmiddelkontrollen på besøg en gang om året, og det bevirker, at vi må have lov til både at give smagsprøver, og vi må også have lov til at sælge brød herfra. Hvis ikke man har levnedsmiddelskontrollens godkendelse, så må man ikke have lov at sælge, man må ikke have lov til at uddele smagsprøver. Dem, der kommer her, det er jo ene ældre bager, vi kalder dem for kantbag. Det kan de alle sammen nemlig. Det er sådan en titel, som jeg har opfundet til lejligheden. Men vi gør det hele frivilligt. Vi er her gerne en uge ad gangen. Og det jeg tror godt, at jeg kan se, vi nyder alle sammen. De fleste af os, vi har vores kone med, så ved de hvor vi har os hen, så det er sådan set ret godt. Men det er sådan set det, der sker her i bageriet. Vi begynder gerne noget før andre. Levendegørelsen, den hedder fra kl. 12, men det er sjældent, den klokken, den er mere end 8, når bageren lige i bageriet. Og så er vi gerne til klokken 4:30 stykker. Så vores arbejdsdag, den er gerne længere end de fleste. Men slut herfra. Vi prøver lige at sætte maskineri i gang, så I kan se det. Jamen, så er det ikke noget.
fløjter i dag. Efter en tur rundt til de mange seværdigheder, gør det godt med en forfriskning i den gamle hyggelige restaurant Skyttegården. Vi er klar, og så er det nok, det her? Ja, så kommer vi sammen tilbage igen. Det er godt. Da blev pokalen fyldt til randen med rigtig ægte gammel øl. Nu drikkes pjolt og fy for fanden, ja det er galt, ja det er galt. For bak i glæde vi lige må, for gylden døl det skal bestå. Nu drikkes pjolt og fly for fanden, ja det er galt, ja det er galt. Legepladsen er opdelt i en moderne legeplads med blandt andet gynger og klatteredskaber, mens den historiske legeplads har masser af udfordringer for alle med både væltepetere, keglebaner og andre legeredskaber. Imellem de to legepladser er opført en åben bygning, hvor medbragt mad kan nydes. Skovmuseum kan man se, hvordan man huggede og savede træstammer til tømmer. De skal være 27 mm. Nå. Hvad mere eller mindre?
En tur med damptog til Flyndersø er en spændende oplevelse for både børn og voksne. Så vil jeg fortælle om maskinen her på Hjert Hede. Den er fra 1921, og den er netop nyistandsat. Den har fået en ny kedel, en gammel kedel fra 21 kunne ikke mere. Og det er så første år, den kører nu. Maskinen her er et entreprenørlokomotiv, der har kørt rundt omkring i Danmark. Den har været med til at bygge motorvej nede på Falster. Den har været med til at bygge Bogødæmningen. Den har været i Ejstrup Kullejre nede ved Skjern. Så den har været flyttet rundt mange steder i landet. Det brugte man førhen en hel del af. Så kørte den med tipvogn, når man skulle flytte jord. Så det er det, de små damplokomotiver her har været brugt til. I mosebruget kan man se, hvordan man skaffede sig tørv til brændsel. Der sætter vi. Vi må gøre næsten. Har I klappet den så? Kom her. Ja. Ja, det er det, der står og venter på. Det er det, der står og venter på. Ja, højt op det. Ja. Så. Det er bare... Kom her. Op igen. Sådan, så kommer jeg ind. Det er rugbrødsmoser. Ja, se nu brænder han. Se nu brænder Torleif. Ja, Torleif. Ja, stadigvæk nogle steder endnu. Jeg begynder også at køre med det. Ja. Klokkeringningen markerer, at nu er arbejdsdagen slut for de mange frivillige børn og voksne, der er med til at levendegøre Hjert Hede.